Tuk tuk. Tuk tuk. Tuk tuk. Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er 20 år gammel. Jeg arbejder i Føtex og stræber efter det rolige, normale liv. Det her, det er min kæreste, Elena. Hun er ligesom mig, 20. Hun arbejder som landbrugsarkitekt. Men sammen, så har vi ja, et stille og roligt liv. Så, hvad tænker du til i aften? Altså, jeg kunne spise noget fisk. Ja? Ja. Men så er det bare lidt mere, det skal være sikkert. Men det var indtil jeg hørte hendes hjerte. Jeg kunne ikke længere nyde min morgenmad, og snart gik det ud over mit hverdagsliv. Jeg prøvede at forklare det, men hun kunne ikke høre hjertet. Det er ikke mit hjerte, det er dit hjerte, jeg hører. Ja, men alle kan høre hjertet banke. Det er ikke bare, at jeg hører det. Det er som om, at det er kanonslag konstant i mine ører. Og hvad skal jeg gøre ved det? Stop med at have et hjerte. Hvad mener du? Du vil bare ikke være sammen med mig, er det ikke det? Jeg tog til lægen, og de sagde bare, at jeg var psykisk syg. Og sendte mig på en isoleret afdeling. Elena, hun kom engang med strikkede strømper. Kan ikke se, jeg bare prøvede at have et normalt liv. Ikke en eneste gang, siden jeg hørte hjertet, har jeg kunne have det normalt. Jeg havde jo ikke noget valg. Hvad gjorde du med kroppen? Jeg skjulte. Hvordan? Jeg skar det i små stykker og gemte hendes hjerte i mit pengeskab. Men havde du ikke hendes hjerte? Ja, selvfølgelig havde jeg hendes hjerte, men det skal brændes. Og det skal i bunden af marinegraven. I fik gjort det, ikke? Nej.